over action. Nej, det var dårligt. Men døren, om jeg kan ikke stå og råbe og skrige her. Og action. Ja, jeg kan ikke råbe lige så højt, som jeg gerne vil. Jeg vil gerne råbe rigtig højt, men jeg har altså også naboer. Ja, klokken er ved at være 10 nu. Denne video er ikke om noget som helst. Klokken er 9:45, og jeg er lige ved at se min... lidt fra min Eco Game video. Men det er klart, jeg vil ikke sidde og kigge 4 timer på det. Månen er rigtig flot, men der er lidt diset. Men det, jeg kan ikke sidde sådan her. Jeg bliver nødt til at stille på bordet. Lad os prøve igen her. Ja, men jeg er ved at se TV, når jeg er ved at se Netflix, og så jeg skal ikke herude flere gange i nat her. Ja, det er 32 op til zoom. Og det er et billigt Canon kamera. Ja, man skal have stativ. Man kan ikke gøre det i hånden her. Det er mine hænder, og jeg har stativet. Jeg holder den ene fod lidt op på stativet. Og det er mine hænder, der ryster lidt. Det kan man ikke. Ja, nu kommer der fly. Nu skal vi bare have den foran månen. Kan den faktisk godt, for månen står ikke særlig højt. Ja, det er månen, men det kan jeg jo selv stikke hovedet ind og kigge. Ja, det er dejligt, det er blevet lidt køligt, og i morgen bliver det rigtig køligt. Der bliver jo snedt ned til 12 grader og til 10 grader nat. Det bliver rigtig dejligt. Jeg kan faktisk hoppe rundt om min byen for tredje gang eller fjerde gang siden maj. Jeg vil simpelthen prøve at hoppe rundt om min byen. Men kan I komme godt igennem natten også og have en god weekend? Og den er vild. Men jeg tror faktisk i morgen vil jeg optage noget mere tegnesager. Så, men det var jeg lige tænke over, så, men det gør jeg nok i morgen. Jeg skulle lige finde noget, jeg vil optage. Ja, godnat og så godt, og tak for i dag.